Ham der er en af de vilde heste. Er du sulten, min ven? Er det en kartoffel? Du skulle måske prøve noget lidt mindre kartoffelagt. Jeg håber, vi bliver venner. Lad os være! Spirit betyder gejst, så det vil jeg kalde dig. Spirit. En fri sjæl. I biografen 1. juli.